Lejligheden skal være klar til, når vi skal filme madepisode til her. Vi har en spændende dag foran os. Mig og Anders. Vi skal ud til fodbold. Og må ikke, vi der er plads til en stadion først. Så det tror jeg nok, der er. Så. Kom der ind. Let's get kødkagen. Er du klar, Anders? Vi skal ud og se fodbold. Vi skal ud og se OB AGF. Anders? Er du klar? Ja. Det kan du fandme tro, der. Skal vi have stadion pølse? Ja. Det tror jeg nok, vi skal. Vi ses derude. Hej alle sammen. Jeg vil bare lige fortælle jer, at jeg har fået forbud mod at filme i den fitness world, som jeg arbejder i. Og derfor er jeg nødt til at tage video, træningsvideomaterialet ned, som er filmet der. Så hvis du undrer dig for, at det er væk, så er det derfor. Og jeg har selvfølgelig også fundet et nyt træningscenter, hvor i at jeg kan filme al min trænings gøjl. Så det synes jeg, du skal se, og det kommer lige her. Det var første træning i Gym & Fitness Aalborg. Super, super fedt sted, som jeg flyttede til for at kunne lave træningsvideoer til YouTube. Super fedt sted. Rendte ind i P Performance. Super fed fyr. Bare fyldt med mennesker, som går op i træning og bodybuilding. Super, super fedt sted.